ist er da. Ja, bin ich. Ich kan mærke i dag, det bliver en speciel dag. Osha? Du kifter med mig? Osha? Nej. Spot dig noget. Nu. Ikke nu. Du gifte dig med mig? Ja, nej. Nej, jeg vil gifte heller ikke i dag. Ja. Selvfølgelig skal det være realistisk. Vi kører i Nordtyskland og er på vej mod Berlin. Ja, vi skal også... Det skal også spændende kigge på det. Der findes mange dokumentarer, hvor vi først... Vil du ikke lige sige noget? Ja, ja, men man kan jo godt gøre det spændende at kigge på, uden at vi behøver så at gøre det. Vil du ikke lige sige noget? Til sådan teatral, til drama. Jamen, det er jo heller ikke fire, det skal være teatral. Nå, altså, men altså, jeg synes... Samuel, kan du ikke lige give en status på, hvor vi er henne? Filmer du, eller hvad? Ja. Skal du ikke. Hvorfor ikke? Fordi vi ikke har tilladelse til at filme. Men altså, nu tror jeg altså ikke, der er nogen, der kan se. Det er meget vigtigt, at vi får lidt variation i vores film, Samuel. Er det seriøst, tror jeg? Ja, kom nu bare. Jeg filmer alligevel. Okay. Vi sidder i Berlin. Vi skal til Yttwil Valley, hvor folk forsvinder. Vi har cirka 5 dages kørsel for os. Den er der altså ikke helt, Hosha. Jeg tror, vi gør det et andet sted. Lås lige dørene. Ja. Han har bedt mig om at filme det her. Jeg tror godt, vi ved, hvad der skal ske. På vandet? Ja, eller jeg bliver ved med at tænke på underland eller undervand. Hej, Pia. Hej. Hej. Hvad så? Hvad så? Jamen, der er lige... Hvad? Hygger du dig? Jamen, der er lige... kan mig og Hosse lige... lige få lige 2 minutter. Emma, kan du ikke lige, lige smutte? Jo. Hvad laver du? Kan I ikke stille jer lidt mere kameravenligt? Kæft. Så er det bare sådan lidt, at du skal ikke grine. Nå, men undskyld, men det er bare sådan, jeg stod lige og talte. Men okay. Altså, det er fordi, at prøv lige at kigge på mig. Det er lidt et usædvanligt sted at gøre det, men derfor så synes jeg faktisk, at det er rigtig fedt, fordi det står... der er noget, jeg tænker på i rigtig lang tid. Hvad vi laver? Det vi laver, det er... stor overraskelse. Også. Nej, undskyld. Det gider jeg ikke lige. Nej, altså. Prøv lige at fokusere lidt her. Jeg står her og fokuserer. Du fokuserer. Og jeg gider du godt, eller... Vil du gifte dig med mig? Men tager du ud seriøst? Hvad er det med hende?
på morgenen. Klokken er 7 om morgenen, og vi har overnattet i Polen på det her dejlige sted. Ja, hvad fanden skal jeg lige sige? Vi er lige ankommet til Hviderusland og står her ved et... Jamen, vi har jo faktisk kørt i, hvad, 2,5 dage. Og... Ja, så skal vi vel også køre, hvad, 3 dage endnu. Vi har nu kørt i 4 dage, og vi er i Rusland. Og hvor langt er der til dalen egentlig, Simon? Der er cirka 800 km, tror jeg. Og vi er cirka 800 km væk fra dalen. Til højre nede for enden af vejen. Det kan... Jamen, kan du ikke sætte din GPS til eller andet? Nej, jeg gider sgu da ikke bruge data. Kan du ikke selv gøre det? Nej, fordi jeg har ikke mere. Så jeg tænker bare, hvis vi skal frem... Gerne så... Du har sgu da lige været på Instagram for en halv time siden. Nej, det har jeg ikke. Jo, du har. Vi er her. Mm. Og så skal vi dreje, så følger vi vejen der. Samuel, altså... Men Hosja, det er slet ikke her. Sådan, altså, den her vej ser ud, jo. Du kan se, hvor snørklet den her er. Vi har jo ikke noget GPS. Jeg vender altså lige. Nej, Samuel, vi skal denne her vej. Er du sikker på det, eller hvad? Ja, det er jeg sikker på. Det kan altså ikke mene. Må jeg ikke lige prøve at se, hvad det er for en vej, du følger? Hvor er det? Må jeg se? Ulikmukasja. Prøv at høre. Altså, hvis vi fortsætter lige ud, så kan vi se for enden af vejen, så kommer der ikke nok et skilt, hvor det står på. Okay. Jamen, Er det du sikker på, eller hvad? Emma, hvorfor prikker du mig oven i hovedet? Jamen, fordi jeg tror bare ikke, det er rigtigt, det her. Men du er sikker på, det er rigtigt? Ja, okay. Vi prøver det. Nå. Vi skulle lige strandet lidt her i... Jo, men i store Rusland her. Det kørte rimelig meget forkert. Men det så skiltet, da vi var her. Det er da forkert skiltet, det kan... Nej. Altså, det er det da. Ikke... Skal vi ikke bare køre nu? Hvorfor skulle de skilte forkert? Fordi det ser da ikke rigtigt okay, ud, det her. Prøv lige at se. Det kan du se nu, hvor jeg kigger tæt på. Det er da helt forkert skiltet, det her. Altså, vi kan jo ikke have lås på. Kan du ikke lige smile til kameraet engang? Nick, prøv lige at filme det her. Jeg skal lige introducere, hvad der er, der sker. Ja. Okay, det der sker, det er, at vi straffer Hosja, fordi hun har fucket big time up. Så og Samuel mener, at han kan kaste bedre end mig. Fordi det kan jeg. Ja, det får vi så at se, ikke også? Er vi klar? Og så, den rammer først. Jeg skal lige op og have en god vinkel herfra. Ah, fuck! Kom nu, mand. Jeg kan fandme ikke finde ud af det. Ej, du skal ikke flytte fødderne. Hvad sker der? Ej, seriøst. Det er fucking dårligt, altså. Vi er lige skøjet begge to. Ah, min jakkeflække!
Ej, jeg bliver desperat nu. Lad mig se det her. Okay, jeg vandt. Jeg fik min første skud ind. Du var også den første, der kastede baglæns. Værsgo. Ja, vi er i Rusland. Vi er på vej til den her dal. Prøv lige at vente, Nick. Hosja? Hosja? Ja. Hosja? Kan du ikke lige gå ud af billedet? Tak. Okay. Vi er taget til Rusland. Vi er på vej ned til den her dal, som hedder Ytjit Valley. Der har ligesom været den her myte, som har eksisteret siden omkring 1980. Hørte vi komme Hosja i lyden, da hun kom gående? Kan vi ikke tage den forfra? Ja, tag den, ja. Det er bare en fucking introduktion. Ja. Kan vi ikke bare, det tager 2 minutter? Jo, Nick, vi gør det bare lige sidste gang. Og kan du ikke lige prøve at gøre det lidt mere dramatisk? Nick, din mikrofon den er gået lidt ud til siden. Kan du ikke få den? Fanden er den henne? Hvad der? Hvis der er nogen, der kender til Bermuda-trekanten, jamen så minder den ret så meget om. Ting og mennesker vælger simpelthen bare at forsvinde ud i det blå. Nej, de vælger ikke at forsvinde. Folk forsvinder ligesom i den her dal, og man ved ikke hvorfor. Tag den bare derfra. Og vi er på vej ind til den her dal. Prøv lige at tage den. Prøv at tage den. Jeg er lidt bange. Vi havde faktisk en gammel ven, som... Altså, der mangler lige lidt mere bid i det. Lidt mere bid i det? Ja. Okay. Ja, bare lige lidt mere. Og det er jo ikke en myte, skal du lige huske på. Vi har valgt, at det er sandheden. Så bare lige komme ind på, at det er rigtigt, det her. Ja, okay. Nu drammer vi. Klip det herfra, okay? Ja. Det bliver ikke for meget, det der, eller? Hold kæft. Jamen, nu prøver vi det. Okay. Nå, så lige panden, så... Nå, ja, det er skide godt, det der, ikke? Jeg havde en ven, som drog til for et par år siden. Og det forsvandt. Mm. Ligesom gerne lige finde ud af, hvad der er sket med ham. Det er rigtig godt, den ikke bare kører. Kan du ikke lige tale bare en lille smule mere tydeligt? Og så bare lige tage den fra starten. Så stadig, det er rigtig godt. Ja, det er skide godt med drama. Jeg står og græder for helvede. Jamen, det er smukt, Nick. Hvad fanden vil I have? Vi tager den igen, bare lige lidt mere tydeligt. Forfra, eller? Jeg synes, at det bliver lidt for meget med det tårer, der gør det. Men så skru lidt ned på det, men jeg kan godt lide, hvor du vil hen. Skru lidt ned for tårerne. En lille smule. Sådan lidt voldsomt at starte en dokumentar med, at... Det er selv, der står og siger... Tårer, mere dramatik, og så ikke nogen... Okay. Hvad vil I have? Hvad skal jeg gå ind og ud af billedet og lyd? Og, altså, det er en fucking instruktion. Det tager 2 minutter. Lad os nu bare få den i kassen. Ja, jamen, så tag den. Jeg tager den også. Jeg har taget den 20 gange. Altså, kan vi... Jeg ved ikke, det sidste der... måske tage lidt mere tempo på. Jeg ved ikke, hvis jeg synes, du er med. Kan vi ikke bare klippe? Altså. Ej, lad os helst være med at klippe for meget i det. Det er det så godt. Det er det. Du skal bare... Er det ikke rigtigt? Jo. Vi mangler lige, vi skal lige have en afrunding på det også. Jeg har forstået. Men på en eller anden måde, så kunne det være flot, at han gik hen mod baggrunden. Sam, kan du ikke sige noget til Tosser? Altså, prøv lige. Nu tager vi den bare lige, så afrunder vi den. Jeg tror, vi har, hvad vi ellers skal bruge. Nu har vi tænkt os at drage ind i dalen. For ligesom at finde ud af, hvad der er sket. Nej. Ned mod bjerget. Altså, skal vi ikke gå... Er det ikke meget fedt, hvis vi sådan går samlet? Altså, som gruppe, sådan... Nå, så vi kommer og begynder at gå med dig?
Det er en, ja, sådan en gruppe, så sådan. Okay. Gør vi det her sammen for at undersøge, hvad der er sket. Nej, Hoshi, du skulle ikke gå med. Samuel, kan du ikke lige forklare, hvor vi er henne? Jo. Jamen, vi er ankommet til den her russiske landsby, som ligger ca. 25 km fra dalen. Og vi står nu i baghaven og har fundet ud af, at der er en pool tilknyttet til den. Som jeg synes minder lidt om en... Oh, det kunne være lidt flot, hvis du fik det i hoppet, måske. Ja, nu tager jeg bare det her. Hoshi. En kiste. Så kan vi tage alle mulige hop bagefter. Kan du ikke lige fortælle om vores hytte? Jo, jamen vi har en ret flot, synes jeg egentlig, træhytte med pejs og dejlig varm. Den ligger på en bakke, eller en bjergside, kan man vel kalde det. Ja, det er alt er lige. Jeg ved ikke, om man kan... Alt i alt meget positivt. Det kunne være lidt flot, hvis man... Altså, hvad laver I? Vi tager nogle bedre, sgu da. Ja, sådan her. Men den tager, Hoshi, den tager ikke. Jeg har... Og så... Jamen, jeg skal lige have mit ben. Ej! Pas på, for fanden. Okay, hvad hvis vi bare hiver hende lige op i stedet for? Jamen, pas nu på, du ikke falder ned i hovedet på hende, Samuel. Ja, ja. Okay, nej, jeg mener sgu. Det er fordi, jeg har ja. Ikke... Jeg skal lige... Oj. Oj. Nej. Sådan der. Det lykkes. Okay. Jeg kan hun nu lidt tæt på og så gå lige sådan op og bare lige uden at løfte. Ja, lige præcis det skulle jeg til at sige. Lige løfte den lidt og så smil lidt til mig. Ja. Hvad er vi ude i? Der skal jo ikke så meget til, faktisk, for at blive sådan helt. Nej, jeg får super mange gode takes, så altså, det har jeg faktisk ikke lyst til. Det. Klokken er 9 om morgenen. Det er minus 8 grader, og også jeg har valgt at tanke uden jakke. Åh, det er koldt. Også er det koldt? Nej. Nå, skal vi køre? Ja, ja. Yes. Er du sikker på, at du har tanket den? Ja, ja. Den viser jeg ikke noget på. Nej, men du kan køre først, så viser den det. Ja. Men det, lad os køre. Køre. Så Hoshi, den er sgu helt i bunden lige nu her. Gud, ja. Er den ikke kommet op, eller hvad? Nej. Nå, så du har ikke tanket for, du ved. Wow. Jeg tror, det er... Hvad fanden sker der? Nu tager jeg lige den her. Ikke, hvad sker der? Der er ikke bens på. Jamen for helvede. Har du ikke fyldt op, eller hvad? Hvad? Altså, har du ikke tanket? Emma? Hvorfor kigger du sådan der på mig? Men, altså, har du kørt på en tom tank, eller hvad? Hoshi, har du fyldt den op, eller har du ikke fyldt den op? Okay, du har ikke fyldt den op. Hvorfor har du ikke det? Hoshi, hvorfor har du ikke det? Fordi... Ja, det er også sjovt at tage dig ind og dø af det, eller hvad? Jamen, Hoshi, hvad nytter det at ikke at fylde benzin på? Jeg har ikke lyst. Nå, men så dør vi her. Det er fandme minus 30 grader. Nick. Altså, vi har en halv kiks tilbage. Hoshi, hvorfor sagde du det ikke bare til os? Hvorfor kan du ikke bare... Hvorfor snakker du ikke med os? Fordi det, jeg kunne ikke fortælle dig, at jeg ikke havde lyst til at tage dig ind. Så du vælger ikke at tanke op? Det. Så du vælger ikke at tanke op? Fortælle det.
Altså, det kan jeg da ikke, når jeg først har fundet ud af det. Du bliver nødt til at sige det til. Du bliver nødt til at snakke om. Du kan ikke bare vælge at lade være med at fylde vores bil op, så vi havner i sådan en her situation her. Hvad foreslår du så? Altså, vi er jo taget afsted for at lave den her dokumentar. Yeah. Anyways, der er ikke benzin på, og længere den ikke. Det hjælper ikke at sidde skændes og diskutere. Jeg forstår bare ikke. Hvorfor? Fordi jeg ikke havde lyst til at tage dig ind. Jamen, det er super til os for helvede. Det er så. Men jeg synes, det er rigtig dårligt håndteret af dig. Jeg forstår det simpelthen ikke. Du kan godt tage dig ind. Det kan du godt lige, hvad du vil, men jeg har ikke lyst til at tage med. Jamen, så hvorfor har du ikke lyst til at tage med? Fordi hvad? At det... Hosja, vend nu lige lidt. Jeg går efter hende. I venter her. Jeg tager noget benzin med. Tak. Hosja, vend lige lidt. Hosja. Kæft, mand. Det er bare, at vi kan få nogle skud i kassen, når vi lige skal vente. Ja, det kan vi sgu lige så godt. Så det er ikke det værste sted, hun kunne vælge at lade være med at tanke. Nej. Jeg vil godt blive, begge to blive enige, om det ikke er helt optimalt at være strandet her, men der er sgu mange ting, hvor Hosja ikke lige er den værste, synes jeg. Hvad? Hvad er det? Jeg ved ikke. Nick, hvad er det med dig, Hosja? Det er ikke, det virker bare ikke ligesom om, at hun har det på samme måde som dig. Hvorfor skulle hun ikke have det? Det ved jeg ikke. Altså, jeg tror bare ikke helt, at det kommer til at ske. Kæft, mand. Vi har det godt sammen, og vi har haft det rigtig godt sammen, så jeg er ikke i tvivl om, at... Kom, Ønsko. Ja. Dejligt. Hvad så, Pia? Fandt du ud af det? Ja. Altså, det er jeg ked af. Hvad? Jeg er ked af, at jeg... Nå, nej. Det behøver det ikke være. Det er sgu okay. Altså, vi... Jeg skal da heller ikke være bleg for at sige, at jeg overvejer det også at blive hjemme en dag eller to. Så det... Vi klarer den nok. Vi har hygget os lidt meget, Simon. Ja, men alligevel, det er lidt dårligt stil. Jeg kan godt se det. Men ved du hvad, det hjælper ikke at græde over skyld. Nu synes jeg bare, at nu kører vi videre og får en pestejletur og laver en god opgave. Men så, hvad gør vi? Jamen, vi fik os en lille snak, og vi tager til dalen. Vi tager til dalen? Ja. Okay. Ikke også? Altså, det tænker jeg, at vi godt kan gøre. Okay. Pestfedt. Så gør vi ikke bare det. Komme afsted, synes, så... Det er sødt. Og også, den skal ikke give bagagerummet. Vi skal have benzinen i tanken, ikke? Vi skal ikke lave samme nummer to gange. Det er jo heller ikke, fordi det er lige præcis. Men du skal altså være parat til at blive mobbet lidt, Hosja. Jeg tror, den vejen kører rundt, så kan jeg holde ind dernede ved den måske. Ja. Skal vi gøre det? Ja, det tror jeg nok, jeg kan. Kører den ikke, kan vejen kigge ned til den? Jo. Bare lige... Se, hvor... Se, hvordan det spejler sig i vandet. Eller der. Her i måske? Ja, og så finder vi det bare her. Det kan vi prøve. Så holder jeg den her. Vi har nu kørt i 5 dage, og nu endelig nået til grænsen til dalen. Og vi skal ind og undersøge, hvorfor det er, folk forsvinder sporløst. Jeg tænkte... kunne du ikke lige... Jeg har en del. Hvad? Jeg har en del. Jeg tænker lige at lave sådan en afskedsvideo. Afskedsvideo?
Hvis nu vi ikke kommer leve ned, så tænker jeg, så er det meget sjovt lige at have. Men så bliver kameraet fundet, og så er vi sådan levende legender. Ja. Vi bliver skrevet ind i historiebøgerne og sådan noget. Ja. Og så... Det er skide godt. Ja. Okay. Vil du lave en sådan, ikke? Eller? Ja, jeg laver lige en. Okay. Kør vi. Vis, hvad du mener. Hvis nu vi ikke lige kommer levende tilbage, så vil jeg gerne tåle til at sige... Mikael. Undskyld. Nu går lige væk. Okay. Jeg vil bare gerne sige, at vi er på vej ind til dalen nu. Og alle dem, der forsvinder i den her dal, er ikke kommet tilbage. Og vi regner stærkt med alle sammen. Vi ved ikke, hvad der kommer til at ske. Så alle dem, der forsvinder derfor, i dalen, kommer ikke tilbage, eller hvad siger du? Jeg vil bare gerne sige, at jeg elsker jer alle sammen. Og jeg håber virkelig, at vi kommer tilbage, og hvis ikke vi gør, så viser vi den her dokumentar til hele verden. Og så gør vi noget ved det. Hvordan og jeg elsker jer, venner. Hvordan kan vi vise den her dokumentar, hvis vi ikke kommer tilbage? Gider du ikke lige holde din kæft, Nick? Undskyld. Forfra. Jeg lige, altså... Okay, tag den igen, så. Tag den igen. Jeg snakker lade mig. Jamen, I må ikke bryde mig ud. Nej, jeg snakker lade mig. Mor og far, jeg elsker jer helt vildt højt. Og hvis ikke det var for jer, så havde jeg aldrig overlevet. Kan du prøve lidt mere på, Emma? Lidt mere? Ja. Mere dramatisk. Endnu mere. Sådan lidt overstreget. Okay. Jeg vil bare gerne sige, at hvis ikke vi overlever det her, så elsker jeg jer. Og vi gør det her sammen. Sammen. Og jeg vil bare sige til min familie, at I har altid støttet mig. Og jeg har gjort mig til den, jeg er. Ja. Og jeg vil ønske, at det ikke var... Altså... Jeg vil ønske, at det ikke var slut nu. Men vi gør det her. Vi gør det her. Okay. Nick. Jeg bliver nødt til lige at have et moment. Jeg kan ikke lige... Det er super, Emma. Det er fantastisk. Fisk, ja. Var det godt? Jo, super fint. Super fint. Det var... Ja, kom okay. Bare nu. Er der andre, der vil, eller hvad? Ja, Hosja, kom nu. Skal du prøve? Skal du heller ikke sammen? Nej, jeg gider sgu da ikke lave en afskedsvideo. Hvorfor det? Men så film lidt ud over det hele. Ja. Så har vi også det med. Får du filmet det op, Nick? Hvad så nu? Så er vi ankommet til Jutsvilddalen, og det virker meget stille og roligt indtil videre. Jeg må indrømme, at jeg til at starte med var lidt bange for at tage... Kan vi lige tage den igen? Det er bare, der mangler lidt mere dramatik i det. Jeg kan ikke rigtig mærke dig lige nu. Det skal være, ja. Talk to me. Så det er Ytsvilddagen. Ja. Okay. Værsgo. Kom. Ja, jeg er lige ankommet til Ytsvilddagen og er på vej ind. Og jeg... Er der ikke lige nej, er to det? Sekunder. Jeg skal bare lige... Jeg skal så måske starte med at sige... Jeg starter lige forfra, så... Ytsvilddalen. Ikke Ytsvild. Ytsvild. Ja,
Ytsvil, det er der. Ytsvil. Okay. Ja, vi kører. Jeg er lige ankommet. Vi er... Jeg tager den. Nej, er der ikke lige en, der lige kan tage det her kamera her? Jeg smager sig kamera. Okay. Lægge på sagen. Har du det? Yes. Okay. Ja. Okay. Kører vi? Yes. Okay. Giv en gas. Vi er lige ankommet her. I centrum af dalen. Og det ser måske ud som om, at der er smukt og fredeligt lige nu. Men der er noget. Vi kan mærke det. Der er noget i luften. Jeg kan ikke forklare, hvad det er. Der er en speciel lugt, og en... Det er som om, der er en tyngde, der ligesom trænger i hovedet. Men jeg skal ind og finde ud af, hvad det er. Kom. Værsgo. Kan du mærke det? Lidt ligesom om som tyngdekraften er stærkere på en eller anden måde. Kan I ikke lige tage den igen? Og værsgo. Kan du mærke, hvordan det ligesom tyngdekraften er lidt stærkere? Det er sådan, det hårdere. Det er lidt hårdere at gå rundt. Jeg synes altså, jeg har lært lidt af. Nick? Nick, hvad fanden laver du? Pis! Min idé gik i stykker. Jeg tænkte at lave sådan... det er også fodspor, det her. Jeg tænkte at lave sådan... fodsporen stopper lige pludselig, så er det en, der bare forsvundet. Blev teleporteret-agtig. Det er da meget sjovt. Ja, det giver ikke lidt spænding. En er bare blevet teleporteret væk midt i det hele. I pludselig stopper fodsporene bare. Det synes jeg. Så er fandme er dumt, altså. Du skal altid udlægge dine idéer. Den skulle du have fået i dine idéer, de er latterlige. Det er ikke, det er fint. Okay, Nick, prøv lige at komme tilbage. Ja, men jeg er på vej. Nick? Ja? Hvis du prøver at kigge mod bjerget, og ligesom så får du øje på noget op på bjerget. Ja. Okay. Men skal vi ikke lave den her? Så hør, så kan du så ikke lige stille lidt derovre, fordi så kommer du lidt bag mig, fordi det... Så tænker jeg sådan... Nej, altså, jo, det er jo, flot, vi kommer gående på siden af mig. Jamen, du kommer bare op på siden af mig. Nå. Endnu. Er I klar? Yes. Er du hvad? Okay. Bare så det ikke lige nu. Og... Nej, undskyld. Hørs jeg? Ja. Men det er fordi, du bliver lige forvirret der. Så kører vi. Ja, kom nu. Og værsgo, Nick. Hvad fanden er det? Og tak. Hvad fanden er det, man har? Drenge. Kan du se den her? Hey. Ja? Hej. Må du lade være med at få sådan nogle latterlige idéer, Nick. Ikke? Hey, kan vi ikke lige prøve at have lidt fokus? Nej. Jeg mener det. Hey, pas lige på kameraet, for helvede. Au. Ej, altså stop. Slag du af, Emma. Ej, jeg mener det. Prøv lige at stoppe en gang. Stop lige. Stop. Hvad er tid for at søge, men... Det er lidt sjovt her. Ej, guys, prøv lige at stoppe. Prøv lige, hey. Hold lige fokus en gang. Lad os lige tage os sammen. Jeg tænker, vi tager et andet sted hen, venner. Tænker du om de to turtelduer der? Det kommer ikke til at ske. Tror du ikke? Sgu ikke. Hvorfor? Jeg er også ikke interesseret. Nick er da også ret forelsket inde. Jamen, ja, det er godt. Det er sgu ikke så godt. Nej.
Vi får altså med gutten her, han har stået og creepet lidt. Vi har lidt nøgen over det. Pigerne tør ikke lige komme med, så vi lige også spørger, om han er okay. Nu har vi så... Nu går jeg tilbage og gør pigerne lidt trygge, så ser vi, at han er sød nok. Er det ikke det? Så skal jeg. Jeg tror det. Ja, I har sikkert som seere siddet og håbet på, at det vi ligesom har fremvist, at det er sandheden. Men vi vil nok være ærlige og indrømme, at vi har taget pis på jer. Den virkelige årsag til, at vi er her, det er at finde ud af, hvordan myter de opstår, og hvorfor folk de har behov for at tro på dem. For der sker jo tydeligvis ikke noget her. Er det ikke en god idé at tage afsted nu, tænker I? Nej. Jo. Vi filmer. Bliv. Emma, vi bliver her. Vi bliver her. Film. Nick, film. Emma, tag dig sammen. Jeg mener det kraftedt med det her. Emma, det er ikke for sjovt. Jeg ved ikke, hvad det er. Det er det her, vel? Vi er en fucking dag, hvor folk forsvinder. Film. Er du syg, eller hvad? Nick, kom nu herop. Kom herop. Nej, Emma, kom nu. Vi kører. Emma. Emma, jeg mener det kraftedt. Kom nu. Det er det her, vi gør. Lad være. Emma. Giv mig. Emma. Emma. Giv mig nu din nøgler der. Så det ikke er særlig fedt, det er, ikke? Her. Jeg har fundet den. Fundet den? Så kom væk herfra, så. Hvor fuck er Nick? Hvor fuck er Nick henne? Nick! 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 Jamen, det kan jo ikke være rigtigt, det her. Nick! Lad os komme op til bilen, og så kører vi. Hvad laver du? Vi skal væk. Kan vi ikke komme? Kom væk, ham. Jeg vil gerne væk. Hey! Nick! Så er du kommet. Sæt mig fra din bil. Please. Det er jo helt vanvittigt. Jeg tænkte, at hun havde sig. Der var det. Er det ikke?
Fra nu af, så skal vi filme alt. Altså virkelig. Ja. Altså, prøv. Det var også god grund til, kan man sige. Altså, jeg, det var sådan, det var helt vildt uhyggeligt og helt surrealistisk. Det er sådan... Altså, hvad tænker I? Jeg vil gerne tilbage i hvert fald. Det vil jeg også. Helt klart. Hvad tænker du, Simon? Jeg ved ikke, men jeg synes, det er værd. Altså, vi har nogle rigtig gode optagelser. Fantastisk optagelse, men altså, hvorfor skal vi... Det kan blive mere fantastisk. Altså, når man står og laver mad og stopper dem, så salt på, fordi der er lidt salt på. Altså... Jamen, der kan også komme for meget salt, ikke? Ja. Det er et latterligt argument. Det er jeg enig i. Jeg synes også, vi skal blive... Hvis vi nu er i en gruppe, og vi er forberedt på, hvad der kan ske... Hvordan kan vi være forberedt? Vi ved jo ikke, hvad der kan ske. Hvordan kan vi være forberedt på, hvad der kan ske? Med mindre at alle er med på det, så synes jeg ikke, vi skal tage tilbage. Det er slet ikke. Altså, hvis jeg er ikke med på det, så synes jeg ikke, vi skal tage tilbage. Det hvis vi... Altså, okay. Altså, jeg har heller ikke lyst. Har du lyst til at gå rundt ud i mørket og forsvinde? Nej, det har jeg ikke. Jeg har ikke lyst til at opleve det, du har oplevet. Skal vi stoppe det svært? Det synes jeg. Jeg synes, det er så ærgerligt. Det er ærgerligt. Men, okay. Lad os stoppe det svært. Så lad os bare sige, at det er ærgerligt, men så er vi i det mindste. Så har vi et godt behold. Vi ved ikke, hvad der kan ske, hvis vi tager tilbage. Ja. Det synes jeg fandme ærgerligt. Vi er i hytten. Det er 6. Klokken er 7 om morgenen, og Emma og jeg skal ned til dagen. Mink! Hvad er der? Du vækker de andre. Vi tager den udenfor. Kom. Så lad mig ønske mig sammen. Okay, vi er på vej til dalen for at undersøge, hvad der skete i går. Det er ligesom om vores dokumentar har taget en ordentlig drejning efter alt det, der skete i går, hvor den ikke forsvandt. Så nu tager vi ud og ser, om der sker noget. Klokken er 9 om morgenen, og vi er taget tilbage til dagen efter, hvad der skete i går, hvor vi simpelthen blev nødt til at tage hjem. Det er ikke hele gruppen, der havde lyst til at tage med, hvilket er forståeligt. Men vi blev simpelthen nødt til at finde ud af, hvad fanden der skete. Det var som om, at der var en kæmpe runge, som ikke rigtig kan beskrives. Oh. Emma? Jamen, jeg vil gerne hjem nu. Kan vi ikke... Vent lige lidt. Nej, jeg mener det kraftigt. Nick, vent lige lidt. Emma, nu... Lad os komme hjem. Jeg mener det. Nej, vi tager den nu. Nick, vi filmer. Kom, kører du? Vi filmer, ja. Okay. Vi er kommet tilbage til dagen efter i går, hvor jeg blev teleporteret væk. Og den her dag, den er for fucking sindssyg. Klokken er 9 om morgenen, og det er lige pludselig blevet bælragende mørkt ud af ingenting. Vi har reddet fucking 2 minutter, og det sner mere. Det er koldt. Det... Fuck. Emma, lad os tage hjem. Jeg vil gerne hjem. Jeg vil gerne hjem. Nick! Nej, jeg mener det kraftedeme. Fuck den dokumentar, Emma! Kom nu!
Jeg har ledt i en halv time nu. Og der er ingen spor, Nick. Jeg ved fandme ikke, hvad jeg skal gøre. Hvor I været? Prøv lige at høre, der er sket noget. Mig og Nick, vi tog ud til dalen, og Nick er væk. Og jeg har let efter ham i en time nu, og jeg kan ikke finde ham. Hvorfor er I så glad? Og det er min skyld, og jeg ved det godt. Undskyld. Emma, hvad skete der? Emma! Ja. Har du filmet noget? Ja, men jeg filmede... Først da han forsvinder? Nej! Men han sad ind i bilen, og jeg filmede om i bjergene. Han har været væk en gang, og vi har fundet ham. Du husker, hvor det er han? Ja. At det skete? Men jeg har let en 20 minutter, og jeg kan ikke finde ham også, ja. Hvad skete der helt præcis? Ja. Jeg filmer ham, og der bliver mørkt... Fik du det på kameraet? Nej, fordi jeg går op og filmer ligesom på bakken, og så råber han, at jeg skal komme tilbage. Okay, jeg går over og tjekker, du må være. Jamen, der er ikke noget. Okay. Nu tager vi ud, og så finder vi Nick igen, okay? Jeg har let hele det her område. Ja. Altså alt. Vi holdt her, eller hvad? Hvad? Det var her. Det var lige her. Jeg filmede derop, og da jeg kom tilbage, så var han væk. For det er koldt, mand. Okay. Kan man ringe til politiet? Nej, hvad fanden skal man sige? Altså, det er jamen, sig, at vi står her i dalen, og at vores venner er forsvundet. Og det skete for nogle timer siden. Og det er minusgrader, og vi ved ikke, hvad vi skal gøre. Ja. Altså, vi kan prøve. Jeg mener, nummeret er... jeg er ret sikker på, at det er 102. 102. Er du okay, Hosja? Han ringer. Hey, is it... do you speak English? A little bit? Okay. Hi, my name is Samuel. I'm a Danish filmmaker. I'm standing here in the Itzreel Valley, and
Well, our friend has gone missing. He's we can't find him. It's freezing out here. We're very afraid that he could. Well, my friend was out here to film something for our documentary, and then he was waiting in the car when she. Hvad siger du? Kan du ikke bare sige, at de skal komme nu? And when han vil vide, hvad der er sket. And when she came, yeah, sorry. Det kan vi ikke forklare. When she came back from filming, he was gone. He was just it's like he vanished into thin air or something. I don't know. No, not at all, not at all. We're very functional. Hvad siger han? Han spørger, om vi har problemer i gruppen. No, he had no reason to just walk away. And there were no footprints or anything. He was just gone. It's like, I don't know, just gone. He was sitting in the car, and my friend was. I've already told this to your colleague. Yeah. Okay. Sorry. Okay, no. Okay, she was filming for a documentary, and she went away from the car, and he was waiting in the car, and when she came back, he was gone. Hoshia. I don't know how. He just went missing. Han spurgte, om han blev teleporteret væk. Ja. Ja, something like that. I don't know. Få ham til at forstå, hvor... Ja, jeg prøver, Emma. Jeg prøver. Han har sat mig på... Vente igen. We can't wait until tonight or tomorrow. It needs to be now. Samuel. No. Samuel, we can't. Listen, please, sir. We can't. Sir, what will you do if your friend went missing? What attitude? You're the one with the fucking attitude. Yeah, I know. I'm sorry. Du bliver nødt til at snakke. Du bliver nødt til at snakke roligere til ham, Samuel. Yeah. Du bliver nødt til at overtale ham til at komme herud. Du bliver nødt til at okay. Well, trykke well, til we på went... side eller et eller andet. We can't, sir. We can't leave without a friend. We can't leave without him. He would die out here. Do you have? What? Samuel, sig, we hvis can't han dør, leave. Så er det deres skyld. Sir, don't hang up. Don't hang up. Det er deres skyld, hvis han dør nu. Samuel, sig det. Han lagde på, Emma. Fuck. Han lagde på. Jamen, det kan det da ikke. Han sagde, at vi skulle skynde os ud. Hvad? Hvad vil du have, vi skal gøre? Altså, vi kan jo ikke smutte uden Nick. Altså, vi bliver okay. Nødt til at finde ham. Nu synes jeg bare, vi skal køre rundt og kigge. Ja. Der er fucking fodspor der. Gud. Okay. Der er fucking fodspor. Jeg kører lige lidt op og ned af vejene, hvis nu han skulle komme ned et eller andet sted. Ja, du bliver her. Vi kigger på det. Ja. Okay. Er du med, Hoshia? Kan du se noget, Hoshia?
Hvad så? Jamen, fodsporene forsvandt. De stoppede midt i det hele. Han er der ikke. Okay. Så du noget? Nej. Okay, hvad har vi ikke prøvet? Hvad kan vi... Hvad hvis vi kører ud til en af udgangene? Og venter der, så vi også er i sikkerhed? Nej. Det går, der er 4 udgange. Til den her dag. Vi ved jo ikke, hvad vi... Altså... Nej, det var ret. Jeg synes, vi bliver inde i dalen, og så må vi køre rundt herinde. Og så må vi lede og kigge efter ham. Okay, det gør vi. Hallo? Hallo? Nick? Er det Nick? Nick? Hallo? Hvor er du? Hvad siger han, Hosja? Hosja? Der var ikke nogen. Der var ingen. Der var ingen. Sagde han ikke noget? Samuel! Hosja, hvad sagde han? Det er Nick, han lige ringet. Har han lige ringet? Hvad sagde han? Der var ikke nogen, der... Jeg kunne ikke... Der var ikke nogen... Hvad sagde han? Der var ikke nogen! Er der ikke noget? Okay. God ting, der. Han lever. Der er garanteret bare ikke noget signal. Det kan være, han har hørt, hvad du har sagt, imens du har snakket til ham. Hey. Det er godt.
Hosja, kommer du ikke ind i varmen? Jeg håber fandme, du kommer frem, Nick. Vi fryser ihjel for din skyld. Hørte I det? Hvad? Nick?